Så jeg skal snart på roadtrip til Armenien, og derfor har jeg købt sådan en kølerboks, så jeg kan få kolde sodavand i bilen, når jeg skal køre så langt, sammen med de 2 gutter, jeg skal rejse med. Jeg har allerede installeret sådan en cigaretstik med USB-C PD, men det kunne jeg ikke trække køleboksen med. Triggerboardet var ikke kraftigt nok. Så jeg tænkte, den nemmere måde er bare at lave et 12 volts udtag ved siden af det der cigaretstik. Så jeg tog det med op på værelset, så fik jeg lige hivet sådan en der ud af computeren til et XT60-stik. Og så fik jeg dryfittet den, og så fik jeg skåret nogle huller i selve den her bagting, der sidder i bilen. Fik klippet et kabel, og fik lavet det på XT60-connectoren her. Og så fik jeg sat den der lille muffe på, og fik superlimet den fast i den 3D-printede panel mount, jeg havde fået lavet. Og så fik jeg sat det ind, og fik spændt det fast på nogle M3-bolte. Og så fik jeg sat ned i bilen igen, bare med nogle Varco connectors. De er sindssygt smarte, og jeg elsker dem. De er rigtig gode til sådan nogle her projekter, hvis man lige pludselig skal adde noget mere. Så det sidste jeg manglede, det var bare lige at skifte stikket ud her på køleboksen. Så nu kan jeg sætte den i, og den passer, og det hele ser godt ud. Og så kan jeg så tænde for bilen, og så her kan jeg så lade min telefon op for forsædet. Og så kan den anden lade sine ting op der. Og så ham, der sidder på bagsædet, kan også lade sine devices op. Og så er der det her mini-fridge nu med iskolde drikkevarer. Så det bliver sindssygt fedt. Det er lige om lidt. Det er nok på fredag, vi tager afsted og kører mod Armenien. Så der kommer lige cirka 2 minutters pause her for fysikklubben med containeren og vindmøllerne. Men jeg skal se en masse fede steder på vejen, så jeg skal nok finde noget fedt, jeg kan lægge op her på fysikklubben til jer.